har altså det her, det er X-faktor. Ja. Yeah. X-faktor det her. Kræftet mig, det er kræftet mig for tøsregn. Kan jeg kræftet mig? Åh, for helvede, det er det her. Okay. Fuck det. Næste. Next. Kom så. Næste. Hej, jeg vil gerne tænke mig til X-faktor, og jeg hedder Philip. Skal du have begyndt med dig, mand? Vi gider ikke at vente så lang tid. Burn baby. Godt, og det er skidesødt, og sidder ekspert til dommene er enige med mig. Så husk at drikke det hver dag.